Jo, så guys, og velkommen til den her video. Lige inden videoen starter, så skal man nok sige, at det er reklame, det er gave eller andet. OnePlus, de har inviteret mig ud til deres launch event af OnePlus 6T, fordi det er den nye OnePlus-mobil, der kommer nu her. Ligesom OnePlus 6'er, men den har lige nogle ekstra opgraderinger. Det kan vi se senere i videoen. De er taget til deres lancering her i København på The Plant. Og det ser altså en del mere G ud, end det gjorde sidste år. Der, jeg lavede også en video sidste år for den, jeg ved ikke, jeg tror jeg tager den ned. Men den fra sidste år, der var ikke lige så, det var lige så stor en halv og sådan noget der. Vi skal i hvert fald ind og tjekke det ud. Lanceringen her omkring en halv time. Der er en fin rød løber her, en fin dør, alt der pis der, så ja, vi skal ind og se den. Der er nogle andre YouTube-kollegaer også, så det er nok, det er nice nok, så ja, lad os gå ind og tjekke det ud. Så det er altså herinde, vi skal ind og se keynoten op på den der store skærm der. Jeg kan godt sige, at sidste år, der var det sådan en lille projektor, der viste op på et eller andet hvid lærred, det der, så det er next level, det sted her. You love. Han er fandme sød, ham der. We are faced with that are gonna get bigger. We've upgraded the base model from a 6, the base model will now be a 6 gig 128 storage option. This news, alright. So T-Mobile has done something pretty incredible to support this. Jeg vil bare gerne være med på Jacksons video. Det er derfor, jeg er her. Ej. Link til hans YouTube. Det er der, han er mest aktiv. Ja. Jeg forstår ikke helt det der nye gestures navigation der. Det er så meget lækkert ud. Jamen, hvad var det, de gik ud på? Jeg tror, de gjorde det mere ligesom iPhone. I forhold til den gamle. Ja. Det var altså en det var lidt lækkert ude, det der. Jeg ved ikke, om jeg kan se det derude, chat. Har du livestream? Ja, det er ikke engang dårligt. Jeg har altid mange pubes, men altså. Så længe der er net, så er jeg live. Det synes sgu da. Den er bogey der, den er da nailet rimelig godt. Jeg synes, den er da federe. Det er rigtigt. Det skulle ske på et tidspunkt. Ja. Vi har en ny OnePlus 9 XD. Så vi har OnePlus 6'eren her, den gamle. Og så har vi min Pixel 2 her, som der er lidt kisset til side, fordi jeg har jo den her iPhone X, som jeg købte i USA. Den har faktisk været sådan, faktisk på nogle punkter har den været lidt træls, fordi faktisk på, i forhold til sådan praktisk set, så kan jeg faktisk bedre lide Android, fordi den er ikke helt, altså Snapchat virker som det skal, Instagram virker som det skal, den virker langt bedre end på Android, langt bedre end på den her. Og kun lige en smule bedre end det på den her, for der virker det faktisk fint. Jeg ved ikke hvorfor, men software, that's what it's all about. Så jeg har 6T'eren her, så den skal da bare pakkes op, hvis jeg kan finde noget cut it open med. Så jeg har tigget bedre om at få den der i Midnight Black, fordi min storebror her, han har den glossy version af den her, altså lidt en fingerprintsmagnet. Så ligesom den nye Google Pixel 3, som jeg ikke har endnu, den har, der har de lavet sådan en matte finish, lidt ligesom de har her på. Så det er lidt den, jeg foretrækker, fordi det føles lidt ligesom sådan plastik, det gamle, men det er i virkeligheden glas. Så der tænker man nok, hvorfor skal man have glas? Og det giver faktisk en bedre internet connection, fordi jeg sad på at spise torsdagsflæsk med min bror og min storebror. Min storebror, han havde net, mener jeg. Min mor, hun har ikke noget net, og det er fordi, hun har OnePlus 5. Jeg havde en iPhone X, hvilket har en glas bagside, så det giver altså bedre internet. Here it is, here it is. Der er mobilen. Den er nok ikke så spændende igen, fordi vi ved jo godt, hvordan den ser ud, så det er jo ikke så meget det der i en unboxing, men Tation Letter Away from OnePlus. Sådan en, er det en eksklusiv community edition, eller hvad er det? Det her, det er sådan æsken ser ud. Også når man får den normalt. Ja. Så det her, det er også lidt af alle får. Jeg kan ikke læse skråskrift, så den ligger vi til side. Og man får endnu en gang en case. Det er lækkert, det er lækkert. Casen, den er der blevet opgraderet siden sidste anden, ikke? Den er lidt mere, den er ikke lige så cheapo som før, synes jeg. Det var da, nej, man, det er bare håndbog, eller hvad? Sim tool, start guide, så en lille brochure til, hvordan man kommer ordentligt i gang. Klistermærker. Et USB-C kabel, fordi den, den skal man have med. Og så har vi dongle, eller ikke en dongle, vi har vores powerbrick her, som leverer 20 watts charge, og det er rimelig hurtigt i forhold til min iPhone, der følger den her iPhone her, jeg købte i USA, der følger den der lille powerbrick med, som leverer 5 watt. Den her leverer 20, så den er en del hurtigere. Så har vi den her. Den er måske ikke lige, men altså, den passer jo i min Pixel, kan man sige, så. Men ja. Det skulle ske på et tidspunkt, Noget jeg synes der faktisk er sjovt, det var, de nævnte faktisk keynote, men det er noget jeg tænkte over inden, fordi de sagde, at grunden til at de har fjernet headphone jacket, det var fordi, at it's about time. Det var fordi, det var tiden nu. Tid passer, fordi folk har wireless åbenbart. Men så tænker jeg også med fingerprintscanneren i skærmen, det er der ikke nogen mobiler, der har. Så jeg tænker, at teknologien kan ikke være så god endnu, at det kan betale sig at implementere den.
men de forklarede så, at de havde det siden 5T i overvejelserne. Og nu er det faktisk klar til at blive brugt, så der reddede de den lige. Jeg var lige sådan lidt skeptisk, men de kom og redde den der, vil jeg så sige. Så men ja, vi har dunket. Ikke så fedt, men og så har vi et USB-C-kabel til USB-A. Og så har vi vores dunkel til at lade den op med. Fast charger i kassen, som en $1000 iPhone ikke kan finde ud af. Det er lidt skuffende. Og så ja, har vi jo selv mobilen her i gang. Og strøm, det er simpelthen også med i prisen. Sikkert fantastisk arrangement. Ja, jeg ved så ikke, hvor lang tid jeg kommer til at bruge den her, fordi jeg er faktisk sådan rimelig glad for min iPhone, fordi når man bruger sociale medier så meget som jeg gør, så er Instagram-kvalitet og Snapchat-kvalitet, det er altså bare, det er bare golden. Og min Pixel har bedre Snapchat-kvalitet end min gamle OnePlus 6. Nu håber jeg, at der er måske nogle softwareændringer, der kan være bedre her, fordi grunden til, at den faktisk er bedre, det er fordi, det er softwaren, det ligger i. Det samme med kameraet, det er egentlig fuldstændig samme lens, der sidder herinde og herinde næsten. Men det er softwaren, der gør det, så. Men jeg kan lige prøve at sætte den op her en gang og lige få afprøvet det der fingerprintscanner der, og så kan vi lige se, hvor hurtigt den er, fordi det er jo noget af det helt nye. Det er den der in-screen fingerprintscanner, og de er faktisk nogle af de første. I USA er de, fordi Huawei, de har ikke tilladt sig at komme derind, fordi de er bange for de der kinesere der. Så OnePlus, de er faktisk de første i USA, men i Danmark, så er de lige lidt late to the game, fordi Huawei Mate 20 Pro var den altså den første, så vidt jeg ved. Så jeg får den lige sat op, og så ser vi lige, hvordan den er. Vi ser, hvor hurtigt det der fingerprintscanner er, fordi du kan ikke låse den op, når det kan du godt, hvis det er tap to wake. Det skal vi lige se. Lidt semi-langsomt. Gør det ikke det? Det går lidt semi-langsomt, synes jeg. I forhold til ansigt og i forhold til den bagpå, så går det altså lidt langsomt. Det må jeg godt mærke. Men om det er langsommere, vi kan godt prøve at lave en test. Kom her. Det er en headphone jack. Det var fordi, at det var på tide at gøre det, fordi det er ligesom, det passer med tiden. Men teknologien, den er jo ikke hurtig nok endnu. Så der har det ikke passet med tiden. Cool, hvad er det, Jack? Lad os lave en test. Lad os lave en test. En test? Er du klar? 3, 2, 1, go. Det tror jeg så. Lad os se. Øjeblik. 3, 2, 1, go. Ja, okay. Men altså, det er nice. Altså, jeg kan godt lide, at vi er ved det punkt, hvor sådan noget, det kan lade sig gøre. Det tror jeg nok. Og en billig telefon. Samsung og Apple, de har jo gjort det nu, så det kan gøres til den pris. Den har faktisk et wider kamera, så det vil sige, at Pixel den er faktisk zoomet ind, men det er så også det portrætmode, det her. Hvis det er normalt kamera, så mener jeg, at den er... Og farven er bare med lækker. Farven er meget bedre, hvordan jeg synes. Hvordan der? Ja, det er godt. Jeg synes, de er lidt kolde. Ja, de er lidt kolde, men der er flere detaljer. For eksempel, man kan se, at min bumse er meget tydeligt derpå. Prøv at tage billeder med begge to. Så sådan, den kan fatte baggrunden. Altså, man kan jo sige... Du er også meget tæt på baggrunden. Prøv at tage lidt længere væk. Ja, nej. Farverne, de er lidt kolde derpå. Hvis jeg zoomer helt ind på alle de der... Det er meget sjovt, når det er live. Så nu ved jeg ikke, om der er beauty mode på der, fordi man kan se, hvor uren min hud er der. Det kan man altså ikke der. Så det er ikke, om der er en beauty mode. Det er ligesom beauty gate. Hvor mange er det? Og det er bare det, jeg synes generelt, sådan noget ansigtstøj, den er helt nede. Så den er mærkelig, fordi hvis man zoomer ind her, og det er altså... 300 dpt. Det der, altså, det er fuldstændig samme effekt, der er på Samsung-telefoner. Så der er 300, man skal se det til. Det her, hvor den sådan laver blush på skinnet. Ja, det kan jo bare være aggressiv noise cancellation, ligesom på iPhone. Jamen, det er det, jeg tror. Fordi man kan se, altså, du kan se min bumse der, det kan man altså ikke der. De er bare væk. Man kan så sige, om det er praktisk, fordi der er nogen, der ikke gider at tage bumse med, men altså... Det ser også bare sådan, det ser lidt halvnålet ud, fordi den kan ikke, nogle gange er der bumser, nogle gange er der ikke. Altså, den skulle helst have alle detaljerne med. Og der er altså god lys herinde, så kamera performance, det er altså lidt middelmådigt. Det er altså ikke noget, at prale af. Du køber heller ikke den her mobil her, fordi du har et godt kamera. Hvis du godt vil have et godt kamera i mobilen, så smider du lige 1-2.000 kroner mere efter det. Og køber måske en Pixel 3, eller en iPhone for den sags skyld. Samsung har jeg ikke den bedste erfaring med, men altså, iPhone. Google Pixel, hvis du går meget op i bedre, så tror jeg, at det er dem, du skal gå efter. Men altså, er det bare hurtigt efter Snappy Performance, bruger du ikke Snapchat, bruger du ikke Instagram. Især ikke lige så meget, som jeg gør. Jeg tror sagtens, det kan være drømmemobil. Så er det er en hurtigere version af en Pixel. Fordi grunden til, at jeg elsker en Pixel så meget, det er på grund af kameraen og på grund af softwaren. Men softwaren på det punkt, at det virker godt med Snapchat og Instagram. Det gør, den er ikke så meget. Men sender du en streak en gang imellem til dine kammerater, så er den fin. Bruger du Instagram til at se post, ikke post noget, så er den også god, fordi den er bare hurtig, og den er ligesom, men kamera, der skal man ikke regne med det store. Det er altså top 10 most spooky moments in anime. Altså man må gå, hvor man vil, det er bare på eget ansvar. Det er faktisk ikke. Vi har jo underskrevet det. Det er det. Jeg kan sige hvad som helst. Hvis vi dør, så... Hvis vi så slår om skid heroppe, så kan man høre det ude på Amager. Vi er på Amager. Fuck det. Man kan høre det over København.
Jo, hvad så sammen? Videoen er slut nu. Jeg har ikke lige fået op til en slutning fra eventet af, men i hvert fald jo til eventet. Det var pisse fedt alt det der, det kunne jeg også se i videoen. Hvis I gerne vil have en video, hvor jeg fortæller lidt mere omkring mobilen, og hvad jeg synes sådan mere om den, fordi det her der, det var bare min first impression. Det var lidt til splittet, men i hvert fald, hvis I godt kunne lide videoen, må I meget gerne smide et like. Hvis I også gerne vil se review på selve mobilen, så må I også meget gerne smide et like, hvis det er interesse. Tak til OnePlus for at I tog imod til det event her, og tak fordi I gad at give mig en mobil, som jeg kunne bruge, til at ligesom at give jer en anmeldelse, og ligesom give jer et indtryk af, hvordan mobilen faktisk er. Jeg havde nogle høje forventninger, og de forventninger, de er så ikke ligesom blevet, hvad kan man sige, de er ikke blevet opfyldt. Men alligevel, selvom jeg har noget negativt at sige om det, så er OnePlus stadig villige til ligesom at give deres produkt til mig, fordi OnePlus, de godt ved, at de leverer et godt produkt. Det er i hvert fald det, de står indenfor, så det er lækkert, at de gider det. I hvert fald, det er en lækker telefon, og hvis I gerne vil se et større review på den, så må I meget gerne smide et like og en kommentar. Og så i hvert fald, så vil jeg lige se på det. I hvert fald, så ses vi bare i min næste video. Beklager, jeg ikke har uploadet noget, men you know guys, jeg vil kun uploade noget på YouTube, hvis der er noget nice at optage. Så i hvert fald guys, vi ses i min næste video. I må have det pisse godt, som altid. Vi ses. Hey. You slave, you lose.